Siger man Arne Jacobsens ægget, er det sikkert som navnet i kirken. Hans stel er udviklet og fremstillet af Schultz Seating Systems. I udviklingsafdelingen arbejder Hans og Thomas sammen, og det har de gjort i mange, mange år. Så længe, at de øvrige ansatte kalder dem for mand og kone. Hvem er manden, hvem er konen? Det tror jeg, vi skiftes lidt til. Arne Jacobsens smukke stol ægget er som bekendt designet af Arne Jacobsen. Hvad de færreste ved, er at stellet og fod er fremstillet af en virksomhed i Galten. Schultz Seating System hedder firmaet, og vi skal på virksomhedsbesøg, hvor vi skal følge tilblivelsen af et helt nyt stel til den østjyske high-end møbelproducent Søren Lund. Velkommen til. Hvem er manden, hvem er konen? Det tror jeg, vi skiftes lidt til. Det skulle egentlig være en tv-stol, men jeg tror ikke, det var ret lang tid. Det var en kold. Man kan sige nu... Nej. Var det meningen? Nej, det var ej. Schultz Seating System i Galten er en helt unik virksomhed. Det var Schultz, der i 1965 opfandt og tog patent på et holdbart centerstykke til lænestole, således at de kunne dreje rundt. Det system er sidenhen blevet kopieret af tusindvis af møbelfabrikanter verden over. Men skal det være stel og centerstykker og sokler af høj kvalitet til high-end møbler såsom Arne Jacobsen, Weener eller store tyske og franske producenter, skal produkterne komme fra Schultz Seating Systems. Schultz producerer i Kina, Polen og her i Galten, hvor 30 medarbejdere er beskæftiget. Jeg har lige møde med Søren Lund. De skal have en ny stol. Gregers har været til møde med den østjyske møbelproducent Søren Lund, og han har med denne simple skitse bestilt et nyt stel til en lænestol, han påtænker at sætte i produktion. Gregers, du lige har afleveret en håndskreven tegning. Ja, en Jørgen Clevin tegning. En Jørgen Clevin tegning, altså nærmest skrevet på bagsiden af en serviet. Ja. Er det sådan, I arbejder? Det er sgu meget normalt, faktisk. Når vi tager mødet med kunden, så ser jeg og krasser noget ned, som er mere eller mindre nemt læseligt. Og så giver jeg det bare videre til Hans og Thomas. Vi har arbejdet sammen omkring det her i mange år, så de ved sgu næsten altid, hvad vi gerne vil have. Hans og Thomas er virksomhedens udviklingsteam. Hvad er første trin i den her proces? Jamen, det er, at vi får savet nogle rør til CNC-bukkeren, og så får vi skåret nogle lasker ved laseren, og får CNC-bearbejdet nogle bøsninger, vi skal bruge hernede til at fastgøre en væg på scenen. Okay. Så det er så det, vi gør nu. Så meget af det sender I simpelthen ud på værkstedet, og noget af det laver I selv? Det gør vi nemlig. De to udviklere har arbejdet sammen i mange år. De øvrige ansatte betragter dem nærmest som mand og kone. Ja, det siger de jo. de siger, at vi opfører os som om, at vi har været gift med hinanden i 25 år. Så bølgerne kan godt gå højt herinde en gang imellem. Man tror, man føler lige sådan, og samtidig når vi skændes. Ja. Altså, og skændes, det gør vi jo ikke, men vi råber efter hinanden. Ja, det gør I. Ja, ligesom ægte folk, ja, det gør vi. Det gør vi. Ja. Men, vi bliver gode igen hurtigt. Så. Hvem er manden, og hvem er konen? Det tror jeg, vi skiftes lidt til. Vi skiftes lidt til. Der er heldigvis ingen forskel på det. Nej. Han skærer nu rørene ud til det nye Søren Lund-stel. Så! Så skal den bare lige sauce her. Ja. Sådan. Hvad er det egentlig for noget materiale, det her? Det er almindelige rør. Ja. Almindelig blank rør. Der er ikke noget filihyt med det? Nej, der er ikke. Hverken det ene eller andet. Det er noget 22-2 rør, så der er ikke så meget i det. Nej. Så nu går vi lige om at reje for røren, så den ikke skal rive fingeren på den. Nå. Og den kan gå i bugtmaskinen nu, ja. Okay. Og så går vi ud. Og reje for det betyder lige at fjerne de der? Ja, de grader, dem skal vi lige tage i begge ender. Jamen, det er da ikke den hele stol, det der. Hvor mange rør skal du lave? Jamen altså, vi skal... Typisk, når han laver sådan en prøve, vi laver en prøve, ikke? Han bukker, så bruger han fra 4 til 8 rør til at bukke sådan en stol i. Okay. Og vi går ud, og vi plejer at sige, at vi skal have 3 til os selv her i huset. Ja. Altså, I laver 3 sæt? Ja, vi laver 3 stole. Ja. Komplet stole. Okay. Det skal vi have. Og så den ryger til... Den ryger til kunden, og så har vi selv 2. Okay. Og så kommer kunden typisk og siger, at han skal lave et eller andet om. Ja. Og så ændrer vi samtidig på den, vi har til at stå. Okay, og så han ikke behøver at sende den tilbage igen. Og så sender vi den op, ja. Og så må vi jo se, om det passer. Ja. Den her, den skulle vi jo gerne lige have lavet til en ny stol. Rørene afleverer Hans nu til Poul Erik, som skal bukke rørene i de rette mål.
Jamen, jeg kan faktisk vise dig herovre på skærmen allerede, hvordan det ser ud, inden jeg sætter maskinen i gang. Ikke? Det er sådan et smart program. Ja, lige præcis. Så skulle det gerne ligne det der kommer ud. Så du skal faktisk, dit arbejde i dag, det består af at programmere, og så sørge for, at den opføres ordentligt, den her. Ja, lige præcis. I produktion alligevel, så går der jo meget tid med at bukke den. Altså, det er jo ikke man laver jo ikke en stol sådan lige i løbet af 0,5. Det gør man ikke, nej. Man kan sige nu... Rosa. Hvad hedder det? Nej. Var det meningen? Nej, det var ej. Altså, når vi ser møbler fra Fritz Hansen af, eller en Wienerstol, som vi laver noget til, eller det kan være andre af de der... Ægget. For eksempel, ikke også? Ja. Så er det klart, så kan man da godt sådan ranke ryggen lidt, ikke? Kan man det? Ja, det kan man godt. Altså, den har jeg lavet, den her. Ja, den har jeg været med til at lave noget af i hvert fald. Noget af det er stillet, ikke? Ja. Karin beskæftiger sig med at lave virksomhedens absolutte kerneprodukt. Det er et centerparti, der kommer til at sidde på en sokkel. Ja. Og så kommer der en stol ovenpå, og så kan du dreje med stolen. Så kan den dreje. Og det er dreje. noget med, det simpelthen er hele fundamentet i virksomheden her. Ja, det er det. Det ved du har været her i 25 år. Ja. Og du har lavet sokler, eller sludder centerstykker her hele dit liv. Ja, stort set, ja. Og fremstillingen foregår således. Et centerparti består af 3 elementer. Karin udvider først plastindsatsen, som sættes i basen. Herefter kommer akslen i, som også får et lille hug. Hvad er det så, du gør her, Karin? Nu låser jeg akslen, så når du løfter stolen, at det ikke går fra hinanden. Ja, det duer da ikke, nej. Så og hvordan kan du være sikker på, at den kan køre rundt, den her? Nå. Så kommer den store nødeknækker frem. Så kommer den store nødeknækker, ja. Må jeg prøve? Ja. Så kan man simpelthen... Jamen, den kan jo dreje. Ja. Men er den finito bambino? Den er færdig til at montere på soklingen, ja. Er den det? Ja. Jamen, så skal den over i kassen der. Ja, det skal den faktisk. Men jamen, jeg kan jo fodre dig, så kan du stå og gøre det her. Jeg ved, I laver 250.000. Du laver 250.000 af dem her om året. Sådan cirka, ja. Og du har lavet det i 25 år. Ja. Nu skal jeg jo tage og det tror jeg lige vil springe over, men det er i hvert fald mange. Det er rigtig mange. Ja. Hvad har gjort, at du har fortsat i virksomheden? Jamen altså, jeg kan godt lide den selvstændighed, der er ved at stå alene med det her. Og så... At der ikke står nogen og... Ja. Og så bor jeg dejligt tæt på også. Det er jo også en fordel. Ja. Så tester du lige den der. Du kan ikke... Vi er også nødt til at teste nogen af dem, ikke? Jo. Det må du gerne. Ja, skal jeg gøre det? Ja. Den er fin, den vil jeg godt. Den vil jeg godt sidde på, den her. Fint. Schultz Seating System opfandt ikke drejestolen, men de opfandt centerpartiet, altså drejefunktionen, som er helt unik, og derfor bruges det i utallige high-end møbler verden over. Vi forfinede det til en teknik, sådan, så de ikke vakler. Altså, mange drejestole er... før det er jo bygget op, for at sige det rent ud, om noget plastik. Ja, altså billige kontorstole. Ja, det er så gas, men det er sådan noget andet. Det er sådan noget andet, okay. men du kan sige, mange af de der, hvor det er noget form for plastik. Ja. Og det gør så, efter du har siddet i den let, enten så bliver den låst fast, så den går hårdt, eller også så begynder den at blive slidt, så den står sådan og vakler lidt, eller noget andet. Ja. Det er en måde, som Jørgen og teamet i 70'erne, sidst i 60'erne opfandt og lave patent på. Der kan den holde evigt, var jeg lige ved at sige, uden at den vakler, og du har det samme moment i drejet. Så det er simpelthen grundlaget for virksomheden, det her? Det gjorde, at det blev grundlaget af, jeg vil tro i, uden jeg skal sådan overdrive, men jeg vil tro i 80'erne, der var det tæt på, at det var næsten alle møbelfabrikanter i Skandinavien, der brugte Schultz som leverandør til det. Okay. Det er meget typisk skandinavisk, at man har den type lette stole, hvor det kan dreje. Ja. Når du kommer bare ned i Sydtyskland, så er det tunge stole med 4 ben og sådan noget. Ja. Så det er også noget med, hvor hen i verden der. Så det er typisk skandinavisk, det er når man kigger på sådan nogle drejestole som den der. Men det er jo ændret meget de sidste 10 år, fordi nu er verden blevet mere global. Ja. Kineserne er begyndt at kopiere frem og tilbage, og man sælger mere globalt, så man kan sige, det er jo ikke kun i Skandinavien mere. Nej.
Men det er, hvad skal man sige, noget af grundlaget for firmaet. Og jeg vil tro, at det er der, man kender specielt Schultz for i starten. Og det er logisk, så har vi bygget videre på det, og udviklet, at vi kan udvikle alt det der ovenover drejet. Ja. Altså funktionerne. Selve funktionerne og selve stellet. Ja. Godt. Så, og fod og det hele. Ja, så vi kan lave alt hvad der er inde i en polsterstol. Ja, det laver I simpelthen. Ja, den gør vi i dag. Jamen, det her lille firma i Lille Galten, i Lille Danmark, ja. Er det... Altså, jeg ved, I har noget produktion i Kina. Det er jo billigt derude at få det lavet, og noget i Polen, det er jo også billigt at få det lavet. Ja. Men hvordan er markedssituationen blandt møbelproducenterne? Altså, er der nogen, der kender det her bitte firma? Jeg tror, at der er rigtig mange, der kender os. Specielt i Europa, men vi er også kendt i USA. Vi er kendt i Kina. Altså, hvis jeg nu skal lave sådan lidt... Hvis jeg nu tager bare de sidste 2 uger, der ved jeg, at vi har fået henvendelse fra, hvis vi tager Europa, Cypern. Det har jeg ikke prøvet før. Vi er lige begyndt at levere til Australien. Vi har fået de første henvendelser fra Mexico. Vi har lige fået en kunde i Canada igen. Vi arbejder med 2 projekter i Thailand. Så jeg vil næsten, og så selvfølgelig alle europæiske lande. Så det er sådan, meget bredt. Så hvis man går virkelig hårdt på, så kan man sige, hvad jeg har hørt dig sige, at de er kendt verden over. Det tror jeg, vi er. Altså, vi deltager på messer typisk i Europa. Ja. Men altså, her i foråret, der udstiller vi på en messe i Guangzhou i Kina. Og der kommer så hele verden og kigger på møbler, og der har vi en stand også. Så vi er altså kendt i det meste af verden. Inden for vores niche. Er det ikke mærkeligt at bo i Lille Galten og vide, at der er ingen i Østjylland? Altså, jeg anede ikke, at de eksisterede. Nej. Altså, det har været en meget mærkelig oplevelse. Jeg startede heroppe for 12 år siden, og der var vi jo også en lille maskinfabrik, kan man sige. Der var mere fokuseret på Skandinavien, var startet lidt i Europa og havde nogle enkelte kunder. Ja. Og folk, der kørte forbi, de troede altid, at jeg solgte kontorstole. Jeg blev altid spurgt, kan jeg købe en kontorstol af dig? Og det eneste, vi ikke gør, det er næsten at sælge kontorstole. Vi laver alt til lænestole, skal man sige. Men, nu har du nogle lænestole, du kan vise mig. Jeg kan godt se, at der står en færdig en her. Vi kan gå herud og kigge. Har du noget herude? Ja, lad os prøve at kigge. Vi kigger på flere stole sammen med Søren senere. Nu er rørene til den nye Søren Lund-stol tilbage i udviklingsværkstedet, for Thomas svejser dem sammen. Så begynder det snart at ligne en stol, ja. Så det du lige satte på her, det var... Det var simpelthen nakken. Ja, kan du røre den? Ja, du rører den her. Her skal du nok ikke lige holde den meget varmt. Den så sat i nogle hængsler her, så den kan vippe frem og tilbage. Og det er til nakkestøtten? Det er simpelthen nakkestøtten, ja. Okay. Så den har en position. Er du tilfreds med det, Poul Erik har lavet for i bøjning? Det er jeg. Ja? Det er... Han har en god maskine til at hjælpe. Mange af Schultz' emner bliver malet. Det foregår her, hvor Gitte huserer. Jamen, proceduren er, at vi tager tingene, vi skal have malet. Ja. Dem hænger vi her på båndet. Ja. Og så kører det hele egentlig sin gang med, at vi kører igennem vaskeriet. Skal vi ikke lige gå hen og kigge på det? Det kan vi godt. Ja, fordi der er nok nogen, der er på vej ind. Det er vaskeriet, siger du. Hvorfor skal det vaskes? Fordi hvis der nu hænger en masse støv på, og vær sikker på, at pulveret hænger rigtig fast, og det bliver brændt ordentligt, når det kommer ind. Okay. Og så kører det hele den vej ind igennem. Ja. Så bliver emnerne simpelthen vasket derinde. Der piller vi alt snavset af dem. Ja, og hvad sker der så? Så bliver de tørret. Ja. De kommer så videre ud her om bagved. Okay, så vi går over og kigge på det. Selve tørringen foregår i et lukket system. Vi skal frem til malingen, før vi igen kan se noget. Nu sker der noget. Nu skal vi have farve på. Nu skal vi have farve på, ja. Men, jamen, altså sådan noget spraymaling, det er jo noget giftigt noget. Det er derfor, det kører derinde med udsug. Ja. Men I tør godt at have åbent hertil, eller hvad? Sker der ikke noget ved sug, der er så stærkt, det holdes derinde. Okay. Så man får ikke, man har ikke sorte bussemænd, når man kommer hjem? Ikke. Nej. Og det er sådan noget med, at når den skal gøres ren, så er det på med masker med ild i og dragter og fødder og alt sådan noget. Så jeg er inde og gør den ren en gang? Den bliver gjort ren en gang om ugen. En gang om ugen? Ja. Stor vaskedag? Ja, det er stor vaskedag. Ja. Hvad dag er det? Det er som regel fredag, den bliver vasket ned, han har sagt. Er det den dag, man vælger at være syg så? Nej. Det gør ikke noget? Det gør ikke noget. Det er en del arbejde. Det lyder bare som et træls stykke arbejde. Nej, det er ikke så